Så det er Eliana stod til at trække. Så lukker øjnene og træk. Tag et stykke. Og nu skal man bare tage med sådan nogle her. Så ja, der er en her og en her. Så lad os tage en. Jeg skal tage den her. Mm. Chokolade! Hvor mange stjerner giver du den, Eliana? 10. Livia, hvor mange stjerner giver du den? 1. Og når man ikke kan give den 0, så giver jeg den også 1. Nu tager vi de her julemænds slikpinde. Chokoladeslikpinde. Chokolade. Der står chokolade på. Og skal vi spise den hele? Kun hvis man kan lide den. Der var også med lys chokolade, men jeg kan ikke lide lys chokolade. Undskyld, hvis lyset er lidt dårligt, men ja. Sådan er det nogle gange at være YouTuber. Så den ser egentlig bare sådan her ud. Okay, jeg kan ikke åbne den. Okay, 1, 2, 3 nu. Hvor mange stjerner giver du den, Eliana? 10. 100. Jeg kan godt se forskel på den her og det her chokolade. Den her den er lysere end den her. Jeg kan ikke lide meget mørk chokolade. Men jeg kan godt lide sådan smag chokolade. Yes. Nu skal jeg trække, så lad mig trække. Vi skal spise tyggegummi. Eller det her. Vi skal ikke tage de tre orange. Jeg kan lige så nogle store. Vil du så have en hylde? Se, vi tager bare lige hul dem her, og du må gerne spytte dem ud jo. Her. Ikke. Nu skal vi smage de her, det aller sidste slik. Joe's kartoffelsticks. Joe's kartoffelsticks. Med... Jeg tror ikke faktisk, at der står, hvad det er med. Jeg ved ikke helt, hvad det er. Men lad os bare åbne det. Ja. Ja. Og vi glemte også at give det der julemand. Nej, det har vi. Nå. Jeg gav det 10, jeg gav det 100. Hold op til Der var ikke nogen ud, bare. Jeg skal tage 3 hver. Så bare. 1. I think we should go. Cool. Uendelig! Hvor mange stjerner giver du dem, Eliana? 3. Livia? 1. 10. Så lad os bare komme videre med næste. Jeg håber virkelig, at I har nydt den her video. Vi har i hvert fald nydt at filme den her. Bare sådan, om at sidde og spise slik. Så ja. Husk at like, subscribe og kommentere. Husk like, kommentere. Nej. Like, kommentere og subscribe. Det vil betyde alt for mig. Og så ses vi bare i min næste video. Hej!